Står han jo. Det ene øjeblik, der var der, og nu er vi væk. Det er ren magi. Ja. Er I flinke at prøve at rykke sammen? Det vælter ind. Det er skide intimt og hyggeligt, det her. Men der sidder folk helt derovre bag et eller andet, som slet ikke kan se noget. Det kan selvfølgelig være, at de har valgt det, og det kan jeg jo godt forstå i princippet. Prøv at klippe ballerne sammen, det kan vi iværksættere udmærket godt. Kæft, det ser hyggeligt ud. Jeg vil sige, dem der kan holde ud og stå op, der er masser af plads hernede. Hvis I prøver at rykke ned alle sammen, dem jeg står bagerst, undtagen kameraerne, kan måske godt blive stå. Nu kan jeg ikke se, om jeg kan huske, I var der på et tidspunkt. Der ved håndboldmålen dernede ser det ud, som om der er lidt plads. Så dem, der står helt dernede, måske komme tættere på. Man må også godt sidde hernede i forvejen. Også godt sidde hernede foran. Der er plads hele vejen hernede. Så dem, der vil sidde nede på gulvet, der er de første 30-40 pladser dernede. Ej, I tør ikke. Det er sgu okay. Cool. Nå. Nu må vi stoppe den logistiske øvelse der, så jeg kommer videre. Tusind tak, fordi I er kommet. Hvor er det hyggeligt. Helt til Køge. Nogle af jer bor her måske, men nogle er måske kommet langvejs fra. Hvem ved? Hvor mange af jer i dag har skrevet en eller flere fakturer i jeres liv? Med andre ord iværksættere. Hold da kæft. Er du så færdig? Fedt. Rigtig dejligt at se. Det var noget, der ligner 90% eller sådan noget lignende. Så er der lige de sidste 10%, vi skal have onduleret i dag. Det er så mit job. Godt. Jeg hedder Martin, og som jeg plejer at starte min foredrag med, så er jeg serieværksætter. Nu har jeg prøvet at lave en lille statistik på, hvordan det egentlig er gået med det. Og den er ikke helt korrekt, men jeg har prøvet sådan at nu har jeg prøvet til, at jeg er med til at starte 22 virksomheder, vil jeg påstå. Og lige nu har jeg 3, der kører fornuftigt godt. Jeg har en, der lige er startet, så det er det tidligst sige. 2 kører jævnt. Jævnt, desværre ikke på jysk. 3 rigtig godt solgt. 6 har jeg foræret væk, eller solgt for 1 krone, som man plejer at gøre. 5 har jeg lukket, og så er jeg gået på røven 2 gange. Det er sådan cirka statistikken lige nu. Men jeg har sikkert glemt et eller andet. Så jeg har, altså, der var en, der på et tidspunkt spurgte, Martin, er det ikke bare gået godt alt sammen? Så jo, det er meget faktisk gået godt. Men der var også lige det år, hvor jeg blev snydt af nogen, og jeg stod med en gæld på 3,5 millioner, og det tog mig 2 år at betale den tilbage. Jeg er ikke sælgertypen, jeg er ikke typen, der sidder og ringer ud og rykker folk og alt muligt andet. Jeg bryder mig faktisk ikke synderligt om det. Men jeg husker, at jeg i hvert fald brugte nogle måneder på at ringe ud til kunder og sige, hør her, jeg ved godt, du har betalingsfrist til om 14 dage. Hvis du sender en check i dag, så vil jeg give dig 10% rabat på din regning. Det brugte jeg nogle måneder på, og så brugte jeg nogle måneder på at ringe til folk og fortælle, at mine børn ikke fik julegaver. Jeg havde ikke børn på det tidspunkt, hvis de ikke betalte deres regninger osv. osv. Og i alt 2 år brugte vi på at betale alle de 3,5 millioner tilbage, vi var blevet snydt for. Og jeg husker da stadigvæk i hvert fald i den periode, at min makker Henrik dengang og jeg, at vi havde sådan en intern joke, som egentlig ikke var en joke. Men hvis en af os gik før kl. 23 om aftenen, så ønsker vi en anden halv god fridag. Og det er ikke noget, jeg siger for sjov. Jeg kan sige med glimt i øjet, men det er faktisk rigtigt. Så jeg har også haft lidt modgang, og det har jeg også haft siden. Men det er jo ikke det, jeg skal snakke så meget om. Egentlig så er jeg jo for et år siden cirka vendt tilbage fra 4 år i udlandet. Jeg har været 3,5 år i Florida, hvor og det er jo det fede, når man er iværksætter, at man også kan rejse. Det er noget, der er dejligt. Det vil jeg godt, det kan vi ikke alle sammen. Men jeg har valgt at arbejde med IT, der gør, at når jeg har min laptop, så kan jeg sådan set arbejde. Det gjorde, at jeg kunne tage afsted og hygge mig der. Og så tog jeg en rejse, som jeg skal vende tilbage til. Det er jo det, der handler om lidt. Men noget af det med at rejse, det fascinerer mig helt vildt. Jeg hørte nogle gutter der, de slog sig sammen inde på Amino, og så rejste de til Karibien i 14 dage, så sad de på en eller anden palmeø, og så sad de og lavede forretning der. 6 andre mødte hinanden og tog afsted og lejede et hus i Spanien. Jeg tror faktisk stadig, de er der. Og så er nogen, når de flytter ud, så er der andre, der flytter ind, og så ligger de der og kører deres underlige IT-forretning. Det synes jeg er fascinerende. På min rejse rundt i verden, som jeg skal fortælle jer om, der mødte jeg for eksempel Beate, en af mine gamle kollegaer. Hun har boet nu efterhånden 4 år i Thailand sammen med sin mand. Hun rejser rundt, når hun så er træt af Chiang Mai, så rejser hun ud, så rejser hun til Phuket, så er hun lidt der. Så det har hun gjort i 4 år nu. Og så sidder hun med sin laptop og laver noget søgemaskineopsummering og skriver noget forskelligt for forskellige danske virksomheder primært. Og det lever hun fint af. Så hun har været på ferie nu i 4 år. Det er sgu meget okay et eller andet sted. Kasper Blom, som nogle af jer måske kender, som har tjent en okay sum penge på at sælge brugte golfbolde.
En lille fyret, hyggelig gut. Sidst jeg snakkede med jer forleden, der solgte han for 1 million om måneden, sælger for i øjeblikket i sin webshop. Har mødt jeg i Australien her for, ja, også på min rejse, og så hvad fanden laver du her, Kasper? Altså, jeg troede, du var i gang med at sælge golfbolde. Så det gør jeg også. Jeg har købt en lille bil ud, kører rundt med en af mine venner, og hver gang der kommer et over, så pakker min mor skidtet og sender det ud. Så han har outsourcet logistikken til sin mor, der så passer det. Hun må eddermame være travlt i øjeblikket, fordi han har da i hvert fald solgt noget mere. Så han rejste rundt i Australien 4-5 måneder og gik og hyggede sig med det, mens de hver dag så stoppede de bilen, og så lavede de lidt forretninger, og drev lidt support og så videre, og så kørte de videre til det næste sted og oplevede verden. Det synes jeg meget. Jeg har faktisk lavet et interview, det ligger gratis inde på Amino, så hvis der er nogen, der vil se det, så ind på Amino/tv, så gå ind efter Kasper Blom. Der er sådan et teams interview, hvor jeg sidder og hyggesnakker med ham, og han fortæller lidt om, hvordan han bygger sin forretning, og hvordan hans filosofi er. Jeg mødte ham her forleden dag, der er lige sluttet en 3 ugers tur rundt. Han har simpelthen lejet en autocamper sammen med en ven, så de kører rundt i hele Danmark og holdt 40 iværksætterforedrag på danske folkeskoler. Det er sgu da meget cool, ikke? Gratis. Det har bare gjort. Så har han fået nogle sponsorer ind, som så har betalt for, at han kunne lege den autocamper i 3 uger. Men ellers så har han bare taget sin tid ud, fordi det var noget, han synes, der skulle gøres. Han har ikke taget en krone for det. Fantastisk fyr. Anyway, da jeg stod efter 3,5 år i Florida, og jeg skulle hjem, fordi min kone er politibetjent, og havde fået 4 års orlov, og jeg ville gerne hjem. Jeg gad ikke rigtig komme til Danmark der i januar, men jeg gad ikke have et halvt skatteår i USA. Det var alt for kompliceret, så vi skulle ud af USA, så tænkte jeg, hvad fanden skal jeg bruge de næste halve år på? Og så tænkte jeg, at det kunne være rigtig sjovt at rejse, men bare at rejse ville være måske lidt kedeligt, så der skulle være et formål. Så fandt jeg på at besøge danske iværksættere rundt omkring i verden. Så vi rejste fra Florida, hvor vi boede, rejste vi over Californien og var rundt der, rejste til Hawaii, vi rejste til Australien, vi rejste til New Zealand og Tasmanien, og vi rejste videre ud til Singapore. Vi kom videre ud til Asien, hvor vi var i Thailand og Vietnam og Filippinerne, og der blandt andet i Australien mødte jeg Kai. Hvor mange kender Kai fra Australien? Ikke så mange, nej. Han er heller ikke særlig kendt i Australien. Han har sin egen ø, som den eneste i hele Australien ejer sin egen ø oppe i Nordterritoriet. 1 kilometer lang og 200 meter bred. Og man kommer der til, man flyver til Darwin, så kører man fra Darwin. Darwin, det er langt væk, det er oppe nordpå. Det er længere væk end Kravene venner. Så kører man en time igennem et by, der hedder Hondidu. Den er anerkendt af at være by, fordi den har et trafiklys. Og så kommer man ned til Adelaide River, og der henter Kai ind i en lille jolle. Så sejler han en time op af Adelaide River. Adelaide River er klassificeret som den mest krokodilleinficerede vand i hele verden. Det er the home of the jumping crocodile. De kan droppe 1,5 meter ud af vandet. Det der med at få sin kone overbevist om, at ens ungerne, dem på 6 og 9, skal sidde i en lille jolle og sejle en time op af det her med over 100.000 krokodiller i farvandet. Det tog lige lidt. Men der bor Kai og har et hotel med 4 værelser og hygger sig med dem. Ham skal vi tilbage til. Så besøgte jeg Anders, bor i Miami, tryllekunstner fra Sønderjylland. Lidt ked af Danmark, simpelthen. Det endte med, at han lavede et show på dansk tv. Noget med at gætte lottotallet for næste uge, og bankbokser og nationalbanker, alt muligt meget stort. Og så var han bare sådan, nu bliver det spændende at høre, hvad danskerne kan lide om det her. Og de 2 ting, der kom ud af det, det var, folk debatterede, hvordan han havde snydt. Wow, han er illusionist. Altså, come on, nej, han har ikke en rigtig tryllestav. Det kom bag med nogen. Den anden, det var, at de synes, han havde grimt hår. Det var de 2 reaktioner, han fik for det show, han kørte på TV2 foran faktisk halvdelen af Danmarks befolkning. Og der besluttede Anders sig for, at det var ikke Danmark, han skulle være i. Så han rejste fra Sønderjylland og bor nu i Miami og tryller der. Det skal jeg vende tilbage til. Spændende fyr. Så er der Martin fra Lolland. Automekaniker. Flyttet til San Diego. Ham vender jeg også tilbage til om lidt. Men for at gøre en lang historie kort, så er han en af verdens bedste racerkører i dag. Kører det, der hedder Baja Race, som er meget større i USA end for eksempel Paris-Dakar. Han har vundet det 2 gange, og så har han et stort værksted, hvor han tuner BMW'er. Så står det værksted, og så har han 18 lifte og mekanikere, der styrer alt det der. Rigtig spændende fyr. Ham vender jeg tilbage til. Så er der Jannik. Han gik på røven i Danmark og sælger smykker til Madonna i dag, blandt andet. Og så er der pædagog Mogens, som hygger sig i Vietnam at have en café. Så det var mange forskellige mennesker, der har tjent og gjort alle mulige mange forskellige ting. Før jeg lige snakker om dem, vil jeg aflive nogle myter, fordi der er mange, der tror, at det der iværksætter, vi er nogle desperate. Er du sindssygt, det er farligt at være iværksætter. Men prøv lige at tænke på det, det er lidt sjovt, ikke? Og nu er der mange af jer, der er iværksætter, og jeres venner står og siger, prøv at se, er det ikke farligt at være iværksætter? Jeg har 30-40 kunder, der betaler mine regninger, og mange har du, der betaler dine. Når en, du kalder mig desperater. Altså, hvis det er en af dem, der betaler mine regninger, ikke, så har jeg trods alt lidt tid til at finde en ny.
Men ham, der betaler dine regninger, eller hende, der betaler dine regninger, hvad er det, du lige gør der, hvis den forsvinder? Så min påstand, og jeg ved godt, det med glimt i øjet, og alligevel ikke, det er, at det er 10 gange farligere at være lønmodtager i dag, end det er at være iværksætter i princippet. Så det var den ene ting. Jeg synes faktisk ikke, det er så farligt, som mange går og tror. Og det synes jeg, vi skal være bedre til som iværksætter og fortælle alle dem, der ikke er det, som egentlig godt kunne tænke sig det. Lad dig være med at tro, det er farligt. Det er dig, der er den farlige. Den anden, det er, at for at starte en virksomhed, skal man have en original, fantastisk idé. Jeg ser det så meget inde på Amino. Alle de der iværksættere, hvordan får du en original idé? Hvordan gør man alle de der forskellige ting og sager? Glem det. Ideen er selvfølgelig vigtig til et vist punkt, men original, nej. Nogle af dem, jeg mødte for eksempel, det var, jeg mødte Lars Dalgaard. Hvor mange kender Lars Dalgaard? Ved du, hvad det er? Der er ikke så mange, der kender ham i Danmark. Han laver noget human resource system af et eller andet, du ved, hvor man kan logge ind og fortælle medarbejdere, hvilke kurser de har taget osv. Jeg interviewede ham over i San Francisco, og så spurgte jeg en af hans medarbejdere, det der HR-software, I laver, nu har I eksisteret i 5-6 år. Er det noget, I bruger selv? Ja, det startede for 10 måneder siden, ikke? Men det er lidt hårdt op ad bakke. Okay. Var der ikke noget, vi lige har solgt virksomheden? Jo, vi har lige solgt den til SAP. Hvor meget var det, I fik for den? Nogen, der kan huske det? Lige godt 20 milliarder danske kroner. Så er det for et lille år siden. Det skulle da meget godt gået, ikke? Det stod ikke så ofte, at man ikke selv kunne bruge rigtigt. Ja. SAP, de var ikke så kloge, kunne man måske sige. Nå, Charlotte Jorst, hvem kender hende? Når jeg siger Scania Design. Tag ned i Kina, køber billige ure, skriver Scania Design på selv, men det er en skide original idé. Egentlig ikke, vel? Hun lige solgte sin forretning for 1 milliard. Det skulle da okay. Producerer 4 millioner uger om året i hele verden. Det er da ikke en særlig original idé. Nej, det går da meget godt. Stig. Hvem har hørt fra Stig? Jeg var om Stig fra Australien. Sikkert heller ikke mange. Han er største producent af flåede tomater og snittet hvidløg. Skår kassen på det. Har en stor produktion med 60-70 medarbejdere, der er robotter og alle mulige forskellige ting. Jannik, som jeg snakkede om før, han sætter perler på en snor. Den idé har han fået fra et andet dansk firma, han har kopieret. Det indrømmer han blankt. De har lige afsluttet et eller andet forlig noget retssag, hvor han, jeg ved ikke, hvad der skete der. Men det er han. Han kører Bentley i dag. Og ser ud til at klare sig ganske. Man har en fin forretning i Melrose Avenue. Det går også meget godt for ham, sådan set. Så nej, lad være med at tænke så meget på, at det er den originale idé. Ofte så er dem, der får succes, folk, der finder et koncept og forbedrer det og bliver ved og gør nogle af de ting, jeg vil fortælle om nu. Se,